Jeg har brugt utrolig lang tid på at overveje, om det her det var en ting, jeg skulle lave i FC24. Men here we are, mine damer og herrer. Jeg kan selvfølgelig ikke lade være. Velkommen tilbage til endnu en sæson af Kongerne af Premier League. Ja, yeah, anyway, som I kan se på skærmen, mine damer og herrer, jeg sidder i FC24, og det skulle gøres. Vi skal lave Kongerne af Premier League i FC24. Så for jer, der er nye og ikke helt vil gå ud på, basically, så spiller jeg en enkelt sæson med Chelsea. Jeg spiller en sæson, og det eneste, jeg går ud på, det er bare, at jeg skal sørge for at vinde Premier League i den sæson. That is it. Altså selvfølgelig sørge for, at jeg går også efter at vinde de andre trofæer. Men jeg skal bare sørge for at vinde Premier League i første sæson, så det er, vi går all out, vi kører alle de store navne ind. Ikke noget med fucking talentudvikling, noget som helst. Nej, vi skal vinde det hele på en sæson. Så ja, så vi kan bare komme i gang. Vi har det her trænerkarriere. Ny trænerkarriere. Okay, det her. Bro, det er bare en vibe. Det er bare en different vibe. Det skal gøres. Character creation. Vi skal lave vores træner, mine damer og herrer. Mads Krause fra Danmark. Ikke så meget at komme efter der. Og ja, inden vi lige kommer for godt i gang med at lave om på dem. Lad os bare lige ja, de skal jo gerne lide mig så meget som muligt. Så ja. Ja, jeg har bare ikke evnen til at grue skæg. Og efter at have brugt måske alt for lang tid på at sidde og style min karakter, så er vi her altså endelig. Vi kan se ham her. Lad os lige få et close-up først og fremmest. Jeg har forsøgt så godt jeg kunne at få ham til at ligne mig. Om jeg har klaret det godt, det ved jeg ikke. Men jeg har i hvert fald også lige forsøgt. I kan se outfittet, ikke? Those who know, they know. Der er et specielt vibe, jeg er gået efter der. Så ja, yeah, jeg synes det ser klasse ud. Vi er altså klar til at ind. Tage posten. Chelsea FC, there we go. Kæmpe transferbudget. Daddy Bowley, han hjælper os selvfølgelig ud, og selvfølgelig også store forventninger til at vinde trofæer. Og bare lige for en god undskyld, jeg har sat indstillingerne her. Vi kommer til at forsøge at prøve på legendarisk. Jeg kan altid ændre det sådan løbende. Jeg tænker, at vi prøver at køre 3 minutter per halvleg. Det kan være, at jeg sætter op til 4, hvis 3 minutter det bliver lidt for kort. Og så kan vi selvfølgelig også vælge at komme ind i nogle europæiske turneringer. Nå nej, vent. God damn. Det værste for hele det er, at jeg lavede den joke, men det endte faktisk lige, når jeg shit, vi er faktisk ikke med i noget. Jeg plejer altid at spille Champions League, eller i hvert fald imens jeg var i Europa League i det her, ja, Kongen Premier League-serier, hvor jeg går efter at vinde et internationalt trofæ. Det kan jeg jo faktisk ikke her. Oh my god. Hvorfor er vi så lort i virkeligheden, bro? Come on. Og her har jo det altså mine damer og herrer. Hvem træder ind ad døren? Det gør Krausenator, selvfølgelig. Hold kæft, han er lækker at se på. Selvfølgelig er jeg ham efter mig, så det er klart. Vi kan se, om han holder trøjen op der. Kraus, number one. Velkommen i klubben. Okay, der er simpelthen kommet nye ting. Spændende. Vi anbefaler, at du starter med at beslutte, hvordan du vil have dit hold til at spille. Oh shit. Okay, nyt stof. Ja, det skal lige sige, jeg har intet set omkring de her nye ting, der er kommet i EAFC 24 med hensyn til ja, karrieremål og så videre. Så det bliver meget spændende. Vælg din taktiske version og ansæt hjælpetræner, der kan hjælpe dine spillere med at præstere optimalt inden for det taktiske setup. Held og lykke. Okay, jeez. Lad os prøve at tjekke det ud. Okay, vi har standard, fløjspil, tiki-taka, gegenpres, parkere bussen, kontraangreb og kick and rush. Okay, de lyder alle sammen meget interessante. Man kan se ude siden, man kan sidde og lave en milliard ting med det her. Virkelig, virkelig interessant faktisk. Igen, vi kan altid sidde og ændre på det her senere, men jeg synes, det her gegenpres lyder fedt, også fordi det er, som en spilspil normalt er. Det er højt presspil og så videre, så I guess, det giver mening at prøve det. Det er ret cool af det her. Nu har jeg bare lige prøvet at ansætte 2 hjælpetrænere, der kan ja, hjælpe med det her gegenpres, både til midtbanen og til angrebet. Tænker det er en god mening. Jeg har ingen idé om, hvor vigtigt det er, hvor meget det hjælper og så videre. Jeg synes, det er ret interessant. Vi prøver det af. Og for en god undskyld, så kan vi se alt det, som basically er forventningerne for os i den her sæson. Talentudvikling, sjovt nok, ikke det helt store krav, der er der. Til gengæld skal vi skrive kontrakt med 3 spillere født i Asien. Hvorfor laver I sådan noget her? Det er jo røvsygt. God damn, okay. Det må vi prøve at se, om vi kan, I guess, gøre noget ved. Økonomi, ja igen, fucking ligegyldigt tydeligvis. Det er Todd Bowley, han er pisseglad, han spenderer bare monies. Derudaf. Vi vil simpelthen have, at vi skal slutte på en UEFA Champions League plads. Okay, så slutte top 4. Vi går selvfølgelig efter nummer 1. Og så skal vi altså vinde FA-koppen. Og så, ja, så er der ikke nogen international. Bak ned så lidt såret i EA. Det er så fint. Og så jeg vil godt lige starten her med karriere. Så er der altid mange ting, der skal sættes på plads osv. Der går lige lidt tid, inden vi kommer ind i selve kampen. Også fordi der kommer sjovt, som jeg går ud fra, der plejer at være, til at være sådan en pre-season tournament, kan man sige. Så der kommer til at være nogle ting, inden vi kommer ind i Premier League, og en af de ting, der kommer til at tage allerlængst tid, jeg snakker sparer for det, men det er noget, jeg kommer til at sidde og lave off-cam. Jeg er selvfølgelig lige at tage et kig på truppen, fordi
bro, bare kig her, altså. Vi har vanvittigt mange keepers allerede. Vi har sindssygt mange spillere generelt. Og der er rigtig mange af dem, jeg kommer til at sende på lån, eller bare prøve at skille mig af med. Så ja, der kommer til at ske mange ting, og jeg kommer ikke til at sidde og kigge på hver enkelt spiller. Vi tager det bare, som det kommer, og hvis der er nogle ændringer, men så kommer I selvfølgelig til at se det i videoen. Så ja, men det er basically bare prøve at sige, det er forvent stor udskiftning i truppen. 2000 years later. Det her med blevet gjort, jeg har siddet og smidt, jeg tror 40 milliarder spillere på lejelisten, og en del på transferlisten også faktisk. Og vi kan se, de fleste af dem tager det meget godt. Brojan er tilfreds, Chukwuemeka er tilfreds, ham her, jeg aldrig hørt om før, er tilfreds, og ham her, jeg heller aldrig hørt om før, er tilfreds. Og så er der Kukurela. Og der er bare sådan lidt, jeg undersøger bare. Totalt meget. Ja. Ja. Stop the cap. Og så er vi allerede i gang. Hold da kæft. Vi er simpelthen, okay, modtaget et bud. Hvad? Undskyld, hvad? Et bud på Lavia. For 7 mil. Brother, vi har lige hentet ham for sådan 50 mil. Eller hvad fanden det er i virkeligheden. Nej, ellers tak. Til gengæld, leje med mulighed for at købe af Brighton. Spændende. Jeg vil i hvert fald lige hurtigt sige, at der er tilbud om hvad? Køb 6,4 mil. For mig langt så, ja tak. Og Brighton som sagt her, et lån med mulighed for at købe, kunne godt være en decent mulighed. Og hermed kan vi sige, vi siger allerede farvel til den første spiller. Jeg kommer ikke til at tage det her med hver eneste gang, fordi der kommer til at være stor udskiftelse. Men mig langt så, farvel og tak. Det er 8 mil i kassen, eller hvad var det, 6 mil i stedet i stil, det kan vi ikke sige nej tak til. What the hold da kæft, vi har fået mange. Okay, wow, vi har modtaget bud, ja. Okay, der foregår for mange ting til, at jeg kan sidde og tage det hele med det her. Altså, hvad foregår der? Alt muligt lege og bud og ting og sager, og jeg ved ikke hvad. Hold nu kæft. Wow, okay. I'm sorry, man. Der kom så mange bud lige pludselig, at halvdelen af dem allerede trukket tilbage. Der kom et bud på Mark Kukurela for 350. For at få Bissouma. 350.000 for at få Bissouma. Hvad? Nej, og så nåede jeg ikke at svare, og nu er det trukket tilbage. Nå, det er Arsenal. Bro, der sker for mange ting, det her. Det er fuldstændig stressende. Hvordan gør Pochettino det her på en daglig basis? Hvad er det, der foregår her? Undskyld, kan vi lige se det? Så, okay. Arsenal budt 30 mil. Det er jo faktisk virkelig trist. Jeg er ikke nødt at se det, for det havde jeg gerne sagt ja til. Men Spurs har så alligevel tilbudt os Bissouma. Og nogle monies. Det er et spændende bud, men problemet er, at midtbanen er nok den position, vi er bedst sådan sat på. Så desværre er jeg nødt til at afslå tilbud. Men den der Arsenal, den trigger mig virkelig. Okay, bare lige for at lave en hurtig rundown. Jeg har egentlig bare foreslået alle de her bud, der er kommet ind, at de kan lege dem i et år, og that's it. Ikke noget med en købsoption og alt muligt fis. Vi har Sukutuku her for eksempel. Han er officielt. Jeg har i hvert fald sagt ja til at låne ham ud til Brighton i en sæson. Og så har vi simpelthen også modtaget et bud på Raheem Sterling for 40 millioner. Det er sat med også mange penge, men nej, jeg er egentlig godt tilfreds med Sterling. Han er en af vores bedre spillere, han vil egentlig gerne beholde. Til gengæld, det her, det er så spicy ud. Trevor Chalobah bliver modsat bud for Porto. 1 millioner, og så får vi ham her, Stefan Stagio, eller den fuck, du siger hans navn. Ret interessant transfer, men der ligger et endnu bedre transfer faktisk. Monaco, 18,5 mil. Ja tak, det tager jeg rigtig, rigtig gerne imod. Og så har vi altså til sidst Chukwuemeka igen. Live for at købe. Nej, prøv her. Lån. That's it. Ikke noget med at købe dem. Lad være med det. Og så er vi altså også kommet til det her, mine damer og herrer. Vi er blevet inviteret til sæsonopstartsturnering, pre-season tournament. Og den er egentlig rimelig let. Vi tager jo nok bare den med flest præmiepenge, og den, hvor vi møder de bedste hold. Den er ikke rigtig længere. Så det er også officielt, mine damer og herrer. Vi har sagt farvel til Trevor Chalobah. 18,5 millioner fra Monaco. Der er faktisk kommet endnu et bud ind her på Cucurella, 28 mil fra Napoli. Lad os lige prøve, om vi ikke bare kunne få en lille bitte smule mere for ham måske. Lad os sige 35 millioner, starter med at byde, og vi vil ikke sælge ham for mindre end 30 mil. Den næste mand falder, Okuchukwu. Min damer her, lejet ud i et helt år til Brighton. Farvel og tak. Og der ryger endnu flere. Chukwuemeka er blevet udlejet til Stuttgart, og vi er faktisk blevet enige med Napoli. 32,5 mil for Cucurella. Ved du hvad? Den er sgu ikke rigtig længere. Jeg siger ja tak til det. Og til sidst, så har vi faktisk også lige, okay, vi måske bud på en Chilwell. Altså, ja, det er lidt dumt at sælge to venstrebacks i samme transfervindue. Det er virkelig, virkelig idiotisk, hvis man vælger at skille sig af med to spillere på den samme position i samme transfervindue. Ja, man skal virkelig være idiot for at gøre det.
Men nok sniksnak, prøv at høre, der har været så mange transfers, I'm so sorry, og sådan er det bare i starten. Der skal ske så meget, den ene eller den anden tredje spiller, og sjov nok så har Chelsea så bare en af de største trupper i hele verden. Så der er samtidig en milliard spillere, hvis du skal ellers have med, og I har ikke engang set alle dem, jeg har lånt ud. Jeg har lånt så mange flere spillere ud, det var bare random, ja, akademispillere og så videre, men stadigvæk. Så I'm sorry, sådan er det bare, men I skal selvfølgelig lige forkæles med en kamp i den her episode her, så vi hopper altså ind til den første kamp i vores preseason tournament mod AC Milan. Og igen er der sket nye ting her. Der er noget kampforberedelse åbenbart. Man kan gennemgå en rapport omkring, ja, selve det hold, man skal møde. Spændende, og ikke nok med det. Så kan man lave sådan en træningspas inden her også, hvor I guess det giver nogle fordele til spillerne. Okay. Cool. Det er i hvert fald også blevet gjort. Jeg vil lige sige, at jeg kan ikke garantere, at det er noget, jeg sidder og gør inden hver evig eneste kamp, der skal spilles. Men det her er alligevel ret interessant. Altså, vi kan virkelig se, okay, forventede opstilling osv., og simpelthen deres måde at spille på, defensiv stil, offensiv stil osv., mega fedt lavet det her. Ja, nu er vi jo så kommet til en spændende del, hvor rent faktisk kan stille holdopstillingen, og jeg vil bare lige indrømme, jeg aner endnu ikke noget som, hvordan jeg overhovedet har tænkt mig at stille op. Så der kan ske rigtig mange ting endnu. Men lad os prøve at sætte et eller andet. Jeg tror sgu i første omgang, at vi prøver noget rimelig simpelt. Noget vi kender. En klassisk, ja, hvad kalder man det, 4-2-3, noget i den stil med Robert Sanchez på kassen. Forsvaret består af Rhys James, Chilwell, Fofana og Badiashile. Og på midtbanen kører vi Enzo Fernandez, Caicedo, de to kanter, Mudryk, Sterling. Og så prøver vi at køre med den her Nkunku-Jackson-partnership, der sådan ligger, ja, center forward slash offensive midt med Nkunku, og så angriber med Jackson. Igen, der kan ske så mange ting, men nu prøver vi bare noget. Lækkert. Lækre finder af Mudryk her. Første mulighed tilfælder måske næsten også. Det er flot spillet, det her faktisk rigtig, rigtig lækkert. Nkunku kommer ind i feltet. Afslutningen der. Ja, ja, første afslutning fra det der sad. Det var ikke dumt. Lad os prøve, om vi kan finde en Mudryk på kanten af feltet der. Det kan vi godt. Timothy. Afslutningen var mildestalt pisse elendig. Oh wait, den blev rettet af. Never mind. Okay, vi prøver igen så. Hvis han kommer til ham den her gang, tager han den ned. Okay, det var elendigt. Det er godt lavet. Wow. Virkelig, virkelig godt angreb af Milan. Rigtig godt lavet det her. Hvem har vi indover? Der har vi da Nicholas Jackson, som bliver blokeret. Vi har den endnu måske. Vi har den endnu faktisk stadigvæk. Okay. Åh, oh, come on. Ja, så er der igen en god kontramulighed her. Chukwueze er meget hurtig. Rigtig, rigtig godt opspil der. Og okay, Shiro, han brager den bare ind gennem overliggeren. Jeg vil sige, lidt bullshit, de kommer igennem Milan der. Det er et godt angreb på kanten, men ja, den skal selvfølgelig bare lukkes af. Det giver ikke nogen mening, at kommer ind til Giroud i den situation. Og igen, wow, hvordan... Okay, jeg ved godt, vi spiller gegenpres, men de flyver jo bare igennem hver eneste gang. Og det er jo der 2-0. Wow! Altså, jeg ved ikke, hvor langt man går tilbage og kigge i langsom gengivelse nu på det her replay, der kommer. Men basically, så mister vi bolden. Og det er en lang aflevering frem, og så er det igennem. Altså, i bogstaveligt talt, de var 2-2 i kontra. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, fordi igen, jeg ved godt, vi har højt presspil, men det burde ikke være så voldsomt. Men det er nok bare et tegn på, at jeg skal have ændret nogle ting. Til i hvert fald det mest oplagte ting at gøre, er bare at skifte tilbage til standard, fordi det der, det skal jeg slet ikke. Det der gegenpres fungerede overhovedet ikke. Jeg ved ikke, om I rigtig har nogle sådan spændende udskiftninger, vi kunne lave. Faktisk overhovedet ikke. Jeg tror bare, vi fortsætter bare sådan her så. Ah, come on. Oh my fucking god. Det her spil, seriøst. Jeg vinder bolden med Enzo. Og ja, fordi FC 24 basically er sådan det langsomste spil ever, så begynder han at drible ind i spillet i stedet for. Det er bare frustrerende. Ej, det er godt spil. Ja, det er lækkert det her. Come on. Åh, det var flot. Ellers virkelig lækkert afspil. Det er mere det her, vi har brug for. Og med det bliver det flot af, mine damer og herrer. 3-0 taber vi i første kamp her, men... jeg vil sige, for hvad er det? Det var fedt, for det var virkelig en øjenåbner for, okay, hvad skal der lige ske? For det første, så er jeg allerede 100% klar over, hvilke pladser jeg skal forbedre, hvilke spillere, der skal købes, altså hvilke positioner og sådan noget der. Og så ved jeg også, at en helt anden taktik, jeg skal bruge. Det der gegenpres, den fungerede overhovedet ikke. Jeg ændrede det i halvlejen, vi kommer tilbage...
eller vi kommer ud i anden halvleg, hedder det, og det eneste mål, vi faktisk lukker ind, er jo basically noget bullshit, som er noget, jeg ikke rigtig kan gøre noget ved. Så det er jeg egentlig godt tilfreds med. Jeg synes også, vi har nogle okay chancer, men der skal også komme lidt mere ud af det. Og så skal jeg måske overveje, at jeg lige skal sætte niveauet ned en enkelt gang. Det kan være, det bliver bedre med tiden selvfølgelig. Det er mest af alt også bare, fordi jeg synes, gameplayet i år er nok det værste, der nogensinde har været i et, hvad kan man sige, FIFA-spil, selvom det hedder FC. Så det er lidt nederen, sådan er det. Men i hvert fald, den her kamp bare latterligt brugbar. Altså, jeg er så meget mere klar over nu, hvad der skal ske, så ja, det kan jo forhåbentlig kun gå en vej herfra. Og Washington er også blevet udlejet et enkelt år til Mainz. Og med det, mine damer og herrer, så holder vi også for i dag. Det var egentlig bare mest, fordi der er så mange ting, der skulle ændres på osv. Jeg har brugt lang tid på egentlig bare at sætte det hele op, så en kamp tænker jeg er rigeligt. Men næste episode, så går vi mere i dybden med, okay, nu skal der signes nogle spillere osv. Nu skal vi virkelig have skruet op for det engang, og vi skal selvfølgelig spille nogle flere kampe også. Tænker vi gennemfører de næste kampe i næste episode, vi har i den her preseason tournament, og ligesom ser, hvor står vi henne, og er vi klar til Premier League, og så er der ikke andet at sige end, mine damer og herrer, tusind tak, fordi alle smed sammen, smid like videoen, hvis I nød den, subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu, peace out.